Yes. Og springer vi derefter videre til kausalforklaringer, så vil vi igen opleve, at der både er specifikke og generelle. For at beskrive kausalforklaringer, så kan man sige, at her forklarer vi ikke længere et fænomen ud fra dets virkning, men i stedet et fænomen ud fra dets årsag. Og her kunne vi eksempelvis komme ind på sådan noget med, at en forklaring på det vil være, at huset er isoleret, fordi tømmeren gjorde det i går. Så er der altså en årsag til at huset er isoleret. Og det har vi også lige hurtigt fra en artikel, vi kan referere det til, som skulle komme lige her. Og det er også sådan en årsagsforklaring, som man faktisk også kalder de her kausalforklaringer. Og her siger det, at landet vil gå statsbankerot, da det højst sandsynligt ikke kan betale de 14,5 milliarder euro i gæld, som forfalder den 20. marts, og det omhandler altså Grækenland. Men her går de altså også ind og forklarer noget, og så forklarer de årsagen til det, som er det, der kendetegner kausalforklaringen. Og det her, det er jo altså de specifikke. Går vi derimod ind og kigger på de generelle, så ser vi oftere det inden for samfundsvidenskaben. Og hvis man skal begynde at give et eksempel på de generelle kausalforklaringer, så vil det eksempelvis være noget med, at kjolen har et blomstret mønster, da designeren forsøger at opnå den generelle efterspørgsel. Så her er det altså meget med efterspørgsel at gøre, og det med at tilpasse sig og gå ind i nogle strukturer. De nyeste tendenser for de her forklaringer, det viser, at man vil se nogle blandede forklaringsmodeller. Det vil sige, at man på en eller anden måde kan gå ind og blande de her lidt, og så få nogle nye forklaringsmodeller. Og det var det.